For os er det rigtig vigtigt, at digitaliseringen kommer til at fylde mere i de små og mellemstore virksomheder. Jeg er bekymret, når jeg ser, at det er for få af de små og mellemstore virksomheder, som kommer igennem en digital omstilling. Derfor er jeg super glad for det samspil, som vi oplever fra regeringens side med SMB Danmark omkring hele arbejdet med det program, der hedder SMB Digital. Det er en måde at kan fremme investeringer i til omstilling til en mere digital virkelighed i virksomhederne. Det gode ved en digital omstilling, det er, at den fremmer produktivitet, effektivitet og i virkeligheden også fremmer en grøn omstilling. Så her har vi en stor fælles dagsorden, som vi skal hjælpe med hinanden med, at den bliver rullet længere frem.